Hej, vi har nogle spørgsmål. Hvor høj er I? Det ved jeg ikke. Jeg er cirka 1,59. Hvad vil du gerne arbejde med, når du bliver stor? Altså, ja. Jeg ved Voksen. det ikke. Jeg ved det ikke. Jeg vil gerne arbejde i en børnehave, tror jeg. Eller jeg tænker Matas. Matas. Eller en tøjbutik. Okay. Hvad er din yndlingsfarve? Alle farver. Lysegrøn og lyseblå. Undtagen brune. Kan du lide din klasse? Det kan jeg ikke, for jeg går ikke i skole. Den er fin nok. Hvad er det klammeste, I har spist? En myre. Nej. Det ved jeg ikke. Dengang jeg var mindre, der spiste jeg en mariehøn. Ja, det smagte ikke særlig godt. Er I forelsket? Nej. Nej. Hvor gamle er I? 12. 18. Hvad vejer I? Det ved jeg ikke. 39,2. Hvem vil I allerhelst kysse i hele verden? Mit idol. Så hænger de der. Ja, altså Justin Bieber. Og jeg ved ikke lige, hvem jeg vil. Du kan kysse mig. Okay. Ej, det vil jeg ikke. Hvad er det bedste ved hinanden? At hun altid er så sur. Er det det bedste ved mig? Nej. At du giver chokolade. Hvor er du sød. Og det bedste ved dig, det ved jeg ikke hvad er. Jo, at du er mindre end mig. Jeg er snart med dig. Og hvad så? Hvad er det dårligste ved hinanden? At hun er sur. At hun driller, og at hun ikke har den samme farve hår som mig. Det er grimt. Nej, det er det ikke. Det er dejligt. Beskriv hinanden med et ord. Ubeskrivelig. Ubeskriveligt. Du er så uopnåelig. Ja, okay. Har I samme mor? Jep. Nej, for vi er ikke søskende. Jo, vi er. Har I samme far? Nej. Har I andre søskende? Jep, vi har en storbror, en storesøster og en lille søster. Og det er hendes storesøster, min lille søster. Jeg tror ikke, de fatter noget af den her video alligevel, Laura. Hvad er jeres bedste minde sammen? Der er mange, men det er nok Bornholm, tror jeg. Det kan jeg ikke huske. Vi har så mange minder. Ja, vi har. Hvad fanden er det der? Der. Hvor pæn synes I hinanden er fra 1 til 10? Du skal være ærlig. Okay. 9. Du siger sikkert 7. Nej, du er 1 med pil op af. Ej, du er 9-10 stykker. Ej, jeg tror godt, de synes, vi er... Det er nok for dig. Ja. Hvem er hinandens yndlingssanger? Hende, det er Justin. Ja, Bieber. Eller det er svært forkert, fordi du udtaler det ikke rigtigt. Jeg har lige sagt det. Det er der omkring Nick og Jay. Deres sange kan du godt lide. Nej, jeg har mange. Jeg hører ikke så meget. Jeg siger jo bare, du kan lide sange. Nej, jeg hører dem næsten ikke mere. Men Jeres livret. Der er mange. Men risengrød, det smager rigtig, rigtig, rigtig godt. Og risalemang. Bøf. Pizza. Pasta med kødsovs. Spaghetti. Mais. Chili con carne. Ej, der er mange ting. Pandekager. Det er mega god til at lave. Så hvis du vil have pandekager, så bare skriv til mig. Hvem er jeres bedste ven/veninde? Kia og Justin Bieber. Han er jo ikke din bedste ven, din plump idiot. Nå, men jeg har mange, det kan jeg ikke svare på.
En af dem er Vilde og Pernille. Ja. Har I en kæreste? Nej, ikke mere heldigvis da for det. Hvad har I? Jo, en fantasikæreste. Vi vil lige støtte hinanden gennem alt. Nej, jo. Jo, det vil vi. Men det var så de spørgsmål. Hvis I vil have flere spørgsmål, så læg dem ned i kommentaren. Jeg blev øje. Og like os lige, hvis I kan lide det her. Og hvis I synes, at vi skal blive ved med at lave de her videoer, så like. Vi kan rigtig godt lide at lave ask og sweet. Ja. Jeg har et stykke kisk. Det var så, jeg er brun. Hej hej.